Hvad er rumfanget af den her kasse? Man kan hive i kassen for at rotere den. Det er ret fedt. Vi kan se kassen fra forskellige vinkler, og det ser ud som om, at alt her er målt i meter. Vores rumfartsenhed vil derfor være kubikmeter. Og vi skal finde ud af, hvor mange kubikmeter der kan være i den her kasse. Vi har allerede set eksempler på, hvordan man gør det. Man skal i virkeligheden gange de tre dimensioner med hinanden. Vores svar vil altså være 6 meter gange 6 meter gange 8 meter gange 7 meter. Det vil give os et resultat i kubikmeter. Så hvad er det? 6 gange 8, det er 48. Lige prøv at se, om jeg kan regne det i hovedet her. 48 gange 7, det er 40 gange 7, som er 280, plus 8 gange 7, som er 56. Og 280 plus 56, det giver 336, og det er vores svar. 336, og lad os lige prøve at tjekke vores svar. Lad os lave en til. Her er en ny kasse. Vi har højden, som er 6 fod, og vi har bredden, som er 4 fod. Højden er 6 fod, og bredden er 4 fod, og det skal vi gange med dybden, som er 2 fod. Dybden er 2 fod. Vi har 6 gange 4, det er 24 gange 2, det er 48 fod. Vi har 48 kubikfod. Vi skal finde ud af, hvor mange kubikfod, der kan være i kassen. Det svarer til, at vi tæller alle de kubikfod, der kan være i kassen. Og så er vi færdige. Vi ses i næste video.